Hey guys, og velkommen til den her nytårsvideo noget, hvor jeg siger mange tak til jer alle sammen derude. Næsten 700 af jer derude har subscribet til mig i det her år. Jeg tror faktisk, det er 600 af jer, der har subscribed til mig i det her år, og det er incredible. Altså, det er virkelig, virkelig meget for mig personligt. Så ja, jeg vil meget gerne sige mange tusind milliard gange tak til jer. Eller 600 gange tak til jer derude. Lad os bare sige, altså i sidste år, der fik jeg sådan like, sådan 3 subs på et helt år eller andet. Jeg ved det ikke helt. Og så sidste år, der fik jeg stort set ingenting. Også på min gamle kanal, kan man sige, sammen med Elvin. Den hedder Parlamentan, by the way. Der fik vi stort set ingen subscribe. Men i det her år, på min kanal, 600 subs. Altså, hold on. Det er altså virkelig, virkelig meget. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg siger. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg siger tak til jer. Altså, det er bare incredible. Og ja, jeg har fået lidt over 70.000 visninger. Og det er også incredible. Det er virkelig, virkelig meget. Og så har jeg selvfølgelig fået masser af kommentarer. Og det er virkelig godt. De fleste af dem er meget positive. Og det er jeg virkelig, virkelig glad for. Så ja, mange tak til jer derude. Og så mange tak, fordi at I støtter mig og ser mig. Jeg er virkelig glad, fordi at I ser mig og skriver noget kommentarer, like videoen og spørger mig og giver mig nogle råd og tips og alt muligt. Det er jeg virkelig, virkelig glad for. Men ja, jeg håber, I havde et godt nytår sammen med jeres familie eller venner, eller hvem det nu er, I var sammen med. Jeg havde et virkelig, virkelig godt nytår. 2016 er snart over, og det har været et fantastisk år for mig. Som jeg sagde, jeg har fået virkelig mange subs, og jeg har fået... Altså mange af jer, I har gjort mig glad, og det er jeg virkelig glad for. Så ja, mange tak til jer derude. Men så kan jeg lige sige noget om 2017 i næste år, hvad jeg vil lave det og sådan noget. Altså mit mål er stadig at nå 1000 subs. Det regner jeg med, at jeg når i næste år, i løbet af næste år. Hvis jeg gør det, super fedt. Mange tak til jer derude. Hvis jeg ikke gør det, så prøver vi igen i næste år. Men som jeg har sagt, 1000 subs er mit mål lige nu. Og visninger, det er selvfølgelig 100.000. Jeg ved det ikke, altså visninger, det må gerne bare stige hele tiden og sådan noget. Men lige nu subs, der vil jeg gerne nå over 1.000. Fordi lige så snart jeg er oppe på 1.000, så vil jeg lave en 1.000 sub special. Og det bliver nok Draw My Life. Jeg er ikke 100% på, at jeg vil lave det. Men jeg er 90% på, at jeg vil lave det. Så jeg glæder jer til det, hvis det overhovedet kommer til at ske. Men ja, så vil jeg måske også spille lidt flere med gameplays. Jeg ved godt, at I kan, sådan, mange af jer kan ikke lide andre gameplays end FIFA, men jeg er en gamer, I know guys, men jeg ved også, at I godt kan lide FIFA virkelig meget. Jeg har set visninger på FIFA, det er super, super høje. Og mange tak til jer derude, der ser mine FIFA-videoer hver eneste af dem. Og selvfølgelig tak til jer derude, som ser andre mine videoer. Det er jeg også virkelig, virkelig glad for. Men ja, den her kanal, den kommer til at være FIFA. Altså, der kommer altid til at være FIFA på den her kanal. Altid. Og når jeg ved godt, altid er et kæmpe stort ord. Men jeg lover jer, at FIFA, det stopper ikke på den her kanal. Altså, lover også et kæmpe stort ord. Men jeg vil prøve at lade være med at stoppe med at spille FIFA. Fordi FIFA, det er et virkelig, virkelig godt spil, og det er sådan lidt mit main spil på kanal. Hvad nu man siger? Men ja, så jeg vil nok spille flere spil i næste år, tror jeg. Jeg ved det ikke, jeg er ikke sikker. Men det regner jeg med. Men jeg har også terminsprøve i næste år, altså her i januar, der kommer nu. Så ja, jeg kommer nok ikke til at optage så meget her i begyndelsen af året. Eller her i januar, februar. I de sidste første halve år kommer jeg nok ikke til at uploade så meget. Bare så I ved, fordi jeg, som I nok måske ved, jeg går i 9. Og jeg har terminsprøve og sådan noget der. Så ja, jeg skal lige være færdig. Og så har jeg læseprøve, og så skal jeg i gymnasiet eller 10. eller efterskole, who knows. Så ja, det kommer til at være en hård år for mig i det her år. Eller i næste år, mener jeg. Så ja, jeg håber, I har tålmodighed nok til at vente på, at jeg uploader. Altså, jeg prøver at uploade hver anden dag. Men jeg er ikke sikker på, at jeg skal have terminsprøve. Og ja, men jeg vil prøve at uploade hver anden dag. Hvis jeg ikke kan, så vil jeg prøve at uploade næste dag. Hvis jeg ikke kan, så næste dag igen, og så videre.
Men ja, jeg vil prøve. Altså, folk er i gang med skyde fyrkeri derude, så ja, hvis I kan høre nogle brav, sådan bang, bang, så med, er det fyrværkeri og ikke noget sådan, hvor der nogen, hvor min lillebror sparker døren eller sådan et eller andet. Men mange jeg ved nok ikke, jeg har social media. Jeg er på min Instagram, der hedder langsemand197. Der kan jeg bare søge det, og så følge mig, hvis I vil selvfølgelig. Og jeg har faktisk også Snapchat, men jeg lægger ikke så meget på my story på Snapchat, så ja, jeg ved ikke helt, om I vil have min Snapchat. Men hvis I vil have, så lægger jeg link ned i beskrivelsen, både min Snapchat og min Instagram. Men jeg har ikke andet at sige, end hvis der er et eller andet spørgsmål, så skriv nu i kommentar, så jeg vil prøve at svare dem. Jeg lover ingenting, men jeg vil prøve at svare. Men ja, det her år har været incredible. Det har været et fantastisk år. Tusind tak til jer derude, eller mange tak. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal takke jer. Altså, det er sådan, jeg er virkelig, virkelig glad for jer. Og jeg håber, at I havde et godt nytår, medmindre I ser den her video før klokken, eller før den første, eller fremover. Fordi jeg kommer nok til at uploade her sådan klokken midnat, altså lige om 2016 slutter. Men jeg håber, at I kommer til at have et virkelig godt næste år, eller hvad siger man, et godt 2017 år. Ja, jeg ved ikke, hvordan man siger det her. Så ja, mange tak igen. Ah, ja. 600 subs på det her år. Ja. Lad os se, hvor mange subs jeg får næste år. Skal vi sige det? Så jeg husker, at i det her år, der har jeg fået 600 subs. Lad os se, om vi kan slå 600 subs i næste år. Hvis vi gør, så er jeg virkelig, virkelig stolt af jer. Men så ja, mange tak fordi I så med i mine videoer i hele året i det her år. Og jeg håber, I bliver ved næste år. Men jeg er også en af de vigtigste mål, det er at slå 600 subs på et år. Og det håber jeg, det sker. Så nu ser vi lige, om jeg får sådan like 1300 eller 1400 subs i næste år. Slutningen næste år. Nu ser vi lige. Men ja, mange tak fordi I så med af alle mine videoer, eller mange af mine videoer i det her år. Og jeg håber, at I kommer til at få et godt næste år. Så ja, mange tak for at I ser med. Og ja, vi ses i næste år. Eller nogle af jer ser. Eller nogle af jer ser det i januar. Nogle af jer ser det i dag. I sidste år. Nej, jeg hader tider i YouTube. Men ja, så mange tak for at I ser med. Og ja, vi ses næste år. Eller ikke næste år. Men vi ses i næste video, så ja. Farvel 2016, og jeg håber, I får en god begyndelse og en god slutning af 2017. Så ja, hej!